Hej alle sammen, og velkommen til 24. episode af Vejen til Første Division. Vi er Første Division, for første gang kan jeg sige, det en episode, når vi starter i hvert fald. Sidste gang spillede vi de første to kampe, det endte ud i en sejr og et nederlag. Det var sådan set okay, holdene spillede udmærket. Det endte med, at Sanchez kontrakt, lejekontrakt, hvad det var, løb ud, og jeg havde egentlig ikke tænkt mig at købe ham igen, og det kommer heller ikke lige til, fordi jeg synes egentlig ikke, han var så fantastisk, men jeg håbede på den her plads. Så derfor har jeg skiftet ham ud med Pedro, som ikke koster særlig meget, men jeg egentlig godt kan lide fin og hurtig. Fem i svag fod er jeg stor fan af, fire i finder og helt udmærket. Så jeg tænkte, han prøver at vise den for smidt alt for mange coins væk på en spiller, jeg ikke synes, der gjorde nogen forskel. Det skal siges, at med al sandsynlighed kommer det til at gå sådan, at jeg selvfølgelig ikke udelukker noget endnu, men altså, som det sidder lige nu, så spiller jeg den her sæson færdig, og vinder jeg ikke første division. Det er bare svært, jeg skal næsten vinde resten af kampene. Så tror jeg ikke, vi fortsætter. Jeg virker rimelig død i den her serie. Det er sjovt, når man har første division, så er det jo forklaret for i år. Vinder jeg den, det vil være fantastisk, men jeg har ikke tænkt mig at give det 3-4 forsøg, fordi jeg har en ny serie på vej, som jeg rigtig gerne vil i gang med. Så det glæder mig lidt til. Så den første kamp i dag i første division, af de fire møder vi et blandet hold, Shakespeare's Chemistry 82, Salah og Griezmann foran. Højre midt Turan på venstre, og Schürrle venstre midt på højre. Khedira og Kroos. Mærkeligt blandet rundt, hvorfor ikke bytte rundt på noget af det? Nå, ja ja. Åh, nej, langskud til at starte med. Khedira to omgange. Ej, hvad laver jeg? Øj, han scorede ikke. Jeg skal lige komme i tanke om igen, jeg spiller første division, så jeg skal clear bolden i stedet for bare at sparke til den. Og det er jeg går hele vejen igennem. Ind foran Suarez. Så bærer stolpe. Ja, den er 1-0. Det er blevet et vildt rodet mål. Jamen, I kan nok høre mig, der sidder hammer og febrilsk løs på skydeknappen. Fordi jeg troede ikke, han ville nå frem til den, og det gør han heller ikke. Han får taklet fra ham, og så slår målmanden til den ud til Suarez. 1-0. 8 minutter er gået. Jeg vil lige så lægge den kort, gør jeg. Det har han godt. Åh, rammer overlæggeren, der er heldig. Det er udmærket lagt af. Neymar. Jeg er lige igennem. Scorer ikke. Hold det op. Hvorfor prøvede jeg det? Op og pres, op og pres. Han fucker det op. Suarez. Ind i feltet. Skyder. Mål. 2-0. Åh, hvor er jeg mega heldig lige nu. Det var da helt vildt. Han har haft rigeligt med gode chancer. Jeg har haft måske 3 nu, Neymar skulle have scoret lige før. Og jeg har også scoret 2 af mine mål, Suarez begge 2. Nej, den går så ind. Og det er faktisk Khedira, der scorer, men der nok har mindst de afslutninger på hele det hold der. Måske lyder nogle af hans forsvarsspillere. 2-1. Åh, Salah. Ja. Jeg er glad for, at han spiller ikke særlig god mand til at afslutte op foran. Det er godkendt så. De måtte hjemme i hjørnet bak. Hovedstød på tværs, Suarez. Kunne have blevet et hat-trick eller der. Åh, kom nu frem. Suarez i dybden. Skyder på tværs. Mål, yep, 3-1. Sådan. Jeg har virkelig smidt nogle mærkelige chancer i den her kamp. Der er ingen grund til, at det skulle blive spændende. Åh, ja. Lækkert. Suarez med et hat-trick. Langskud. Oj, lige vil gå ind. Hvad pokker? Turan, tror jeg det var. Det fik et skud afsted. Ja, slutter. 3-1. Mærkelig kamp. Modstanderen har set fint nok. Hans hold er ikke fantastisk, men de spiller mega godt. Suarez forkammer spiller, og burde han vel også. Hvad får Savic ikke? 6,3. Hvor mange taklinger har det, man ikke? Hvor har vi der taklinger gennemført? Han er 509. Han tog alt. Nå, fair nok. Suarez var helt sikkert. Ja, igen, meget lige kamp. Det var der så i halvlejen. En eller anden grund, min målmand stod fint op, mit forsvar stod okay. Fik blokeret en del, tror jeg måske. Men andre overlæggerne ikke engang havde andre okay chancer. Salah er ikke manden, der spiller op foran i sådan en kamp. Så den anden kamp i dag, vi har nu mit Premier League hold kommet op mod et Bundesliga skrådstræk i Serie A. Han har simpelthen teamet at sige sådan Smeltzer, og så Reus og Castro. Det er så også det. Jeg er bare mere end Gunnar Reus, ja. Og så er der også en hel masse fra Serie A, der er inden for verdens som offensiv midt. Kan vi følge med? Merten, så er det her. Nej, der er selvmål. Ja, der er ikke så meget end at grine af det, for det kan man gøre så meget ved. Oh god. Godt taget. Nå, det er sådan en her, man forventer med i første division. Han ved, hvad han laver. Og min forsvarsspiller løber væk fra den. På tværs. Der er vel offside, det er der ikke. Det er synd, det ikke lige var inde i feltet. Det havde været rimelig lækkert. Sætter en mand på stregen. Lægger den over muren. Og i mål. Sådan, Eriksen. Han har et vanvittigt frispark, godt nok.
Det er så præcis, som det næsten kan blive. Jeg tror, det sidder helt, helt op i hjørnet. End det. Pedro? Pedro? Nej! Lækkert lavet ellers. Gode små driblinger. Fabregas på lange sko. Øj, udmærket lavet. Shit, han bakker meget. Prik den væk, prik den. Nej. Åh, godt taget. Nu ser vi bare mere ind. Vi vender vel med den, ja. Åh, lad den ikke lige af til ham vel. Overflade bold i feltet. Nu kommer det. Ja, der kom det. 2-1. Fair nok. Det er udmærket spillet. For en gang skyld laver han lidt noget andet, end han plejer. Eller han lavede det samme, som han gjorde på første mål. Det Pedro. Åh, hvor er det vildt taget. Jeg skulle have, at du har gjort der. Fabregas, den kom der. 2-2, 89 minutter gået. Godt spillet. Eriksen er det sidste. Færdig. 2-2. Der er det faktisk rigtig godt med. Det var en svær kamp. Han var dygtig nok. At det første er et selvmål og sådan noget. Man kan selvfølgelig føle sig lidt røvrendt, men ud af det så... Luis står en fin kamp, har et par redninger. Han spiller forholdsvis godt med modstandere. Jeg spiller også en okay kamp, ingen tvivl om det. Så vi nok kan se, chancerne er fuldstændig lige. Jeg får nu at gøre det ud af det. Og vi er ikke engang halvvejs nu, er halvvejs til at blive divisionen. Så den tredje kamp i dag. Det er pace. Og Aubameyang alene på toppen, på trods af at det er et fuldt Premier League hold. Jeg ved ikke helt hvorfor, men så er der nogen, der synes, det er sjovt at spille. Det er altså okay hold. Rooney, Silva, Matic. Suarez ind foran. Kukke. Nej, han sparker forbi. Flot lob af Suarez. Den lå virkelig lige, hvor den skulle. Og Suarez. Godt lavet. Neymar rundt om. Nej, holdt han virkelig den ude fra mål. Det kunne faktisk altså ikke sparkes meget bedre. Hold da op, det var fandme meget flot. Suarez. Ej, et tjek. Han har for mange redninger, synes jeg nok. Jeg tror i hvert fald, vi er på 5 eller sådan noget. Hold da op. Ah, god bold, faktisk. Han vælger altså afslutte på den, det er så måske et mindre dårligt valg, men altså... Det er ikke så smart. Han har Wayne Rooney over muren. Øj, det er godt taget. Så er vi også lige igen, kan man sige. Derind. Suarez. Nej. Jeg ved ikke, om bolden er nede at hoppe eller sådan noget. En eller anden grund, så skovlede han den bare op. Han går nok gået på offensiv nu, eller hvad? Skåler hans baks er godt sparket. Det er min egen fejl. Jeg har rigeligt med chancer. Også sådan nogle chancer der. Men hans check har bare taget den. Bump mig. Det er ikke Rocket League der. Fuck af. Hold op en bold. Vildt langt, han ikke scorer på den. Det var ikke min kamp. Han vinder 1-0. Jamen det er lige hvad jeg synes jeg godt kunne have scoret jeg mere til sidst. Men udover det, checken I kom ind. Ja. Det var så fair nok. 10 skud. Rammer kun mål 4 gange. Prøv at se mange chancer jeg bare smider væk. Jeg kan ikke misse, altså jeg kunne have en skudpræcision på 40% i sådan en kamp, så vinder man altså ikke. Og hvad skal vi, hvis vi vinder sidste 5, hvad har vi så? Det giver 15, ikke? Det giver 22, jeg kan ikke nå at vinde titlen, der er også midt der. Ja, første division var... Så fjerde sidste kamp i dag. Blev mod et hybrid af PSG og CA, det er simpelthen tre ligaer. Ja, PSG og så noget Juventus, han der er noget i mål. Og så Reus og Götze, og alle var ude på den venstre side. Ind forbi målmanden. Jørgen Spark har nødder den ifra. Okay, så er det fair nok. Over flade. Ja, der er mål. Det er ligesom, lidt ligesom det mål, en scorede med mig for hvad, 2 kampe siden nu. Hård flade bold, lige skal jo slå den, han har en forspiller den anden. Han tæmmer den. Eriksen kan løbe ind i ham og score. Ja, yeah, Sturridge. Sturridge, det er en vanvittig redning, vil jeg bare kalde det. Jeg ved også godt, hvor god han Danovic er. Derhen, lang skud, stolpen. Det var også en optimistisk hurtigt spil, vi prøver at skud. Det er altså fedt, så bliver jeg også ramme stolpen. Pedro, lagt af. Sturridge, ej hvor er det godt spillet. Og det er grunden til, at jeg tager Pedro.
Der er et eller andet over ham, jeg har haft ham før, dog hans indenfor mig også til tider, men det er bare, han blev ikke engang løbet ned i Kadir og andre der, så han lige vendt sig rundt og spillet ind til Sturridge, som får den nemme mål. Ja, halvlej, fint nok, 2-0. Den kamp føler jeg er styret, og det kan man vist også kun sige, jeg har halv i boldbesiddelse, det er så hvad det er. 5 skud, 5 på mål. Han har haft 0 skud. Overhovedet. Det var godt sparket. Falder lige ned for fødderne af Slatsen, når åbenbart opfang, han skal sparke til den. Hammer den op i hjørnet. Det var så hans første reelle chance i den her kamp. Kæft hvor det godt sparket. Scoop. Op på Marius. Tag den. Der skal være mål. Dumt af mig. Ja, vinder 2-1. Den kamp var alt for spændende i forhold til, at vi godt havde styr på det i første halvleg. Puh ja. Sturridge scorer en enkelt. Eriksen scorer den anden. 10 point har vi nu. 4 kampe tilbage. Vi kan få 12 point, hvilket er lige præcis 1 point fra at rykke op. Det vil være lidt bittert. Næste 4 kampe er næste gang. Og det bliver også de sidste 4 kampe i den her serie. Jeg har en ny serie på vej, som jeg selv har fundet på med lidt inspiration fra andre folks serier her og der. Den starter, så altså hvis alt går vel, så kommer den her episode på en lørdag. Og så kommer der en episode igen næste lørdag, det her, hvor vi slutter serien. Og efter det, så en uge efter forhåbentligvis, altså det vil så sige til, når den her kommer ud om 14 dage, så starter der en helt ny serie på min kanal, som forhåbentligvis bliver rigtig sjov. Det håber I glæder jer til, for jeg går lidt død i at spille det her. Det er okay at spille første division, holdene er også helt fine. Grunden til at samle alle de her coins, jeg har op mønter, 712.000, er fordi jeg skal bruge det til den nye serie. Så jeg vil bare sige tusind mange tak for jer som med. Husk endelig at smide et like for en ny episode. Anden sidste episode, min vej til første division, vi nåede herop. Det går okay, jeg bliver ikke sådan fuldstændig kørt ud af første division på røv og albuer, som man kunne sige. Husk endelig at abonnere på kanalen for at følge med i de to serier, så jeg også skal følge med, når der kommer en ny serie her om 2 uger. Det glæder jeg mig rigtig meget til, det håber jeg også, I gør. Og udover det, så ses vi i næste video.